det er begrænset, hvor lang tid den kan optage ad gangen. Så ja, det er jeg ikke sikker på, hvor meget der kommer med fra den forrige, så vil jeg lige kort opsummere. Vi er ved opgave 1/2, det vil sige nummer 2 funktion, som hedder minus x i tredje plus 2x i anden plus 4x er mindre end 0. Det grønne er markeret, hvor at denne funktion er gyldig, hvor grafen er gyldig i vores x-y-akse, den skal være mindre end 0. Så det er det her og her. Ved at aflæse den lidt hurtigt, kan vi se, at den skærer x-aksen i henholdsvis 0,0 og 3,24,0. Det er vores nulpunkter, eller skæringspunkter, om du vil. Definitionsmængden er aflæst til at være minus 1,2 til uendelig. Yes. Fortegnsvariation, den er positiv i intervallet 0, 324, eller 0 til 324, om du vil, altså det er et stykke, der ikke er markeret grønt, og negativ i intervallet minus 1,2 op til 0, og 3,24 til uendelig, da den er aftagende derfra. Så går vi ned til B'eren, altså ligningsløseren for samme graf. Indsætter funktionen i ligningsløseren og beder den om at tegne, hvor den så finder vores skæringspunkter efterfølgende, som er minus 1,236068. For at gøre det helt præcist, den giver jo et mere præcist tal, end grafen gør ved aflæsning. 0,0 og 0,0 er igen 3,236068. Altså nogenlunde de samme skæringspunkter som før. Igen aflæser jeg ligningsløseren og kommer frem til den samme definitionsmængde, minus 2. Minus 1,2 til undskyld. Og det samme gør sig gældende for fortegnsvariationen. 0,32 er den positiv, eller 0 til 32 er den positiv, og negativ intervallet minus 1,2 til 0 her, og igen fra 3,2, og så hele vejen ned til uendelighed. Så har vi kastværktøj til sammenligning, og det er igen med at bruge WordMap. Heroppe, ny ligning, indsæt den, og bed den om at løse ligningen. Den kommer så med 3 definitionsmængder, eller 3 nulpunkter er det så, efter at have regnet på dem, fordi at den første her er 0, så den anden 1 minus kvadratbrød 5, det giver et resultat på minus 1,23, og her har vi x er lig med kvadratbrød 5 plus 1, alligevel det er meget, meget langt regnestykke, som giver 3,23. Altså de samme resultater fra både grafen, eller henholdsvis grafen og ligningsløseren. Fortegnsvariationen kan ikke rigtig aflæses, da vi ikke har en graf. Den tredje funktion har vi her, der hedder minus 2x i tredje plus 6x i anden minus 6x er større end 0.
Undskyld, er mindre end 0. Er større end mindre end 0? Er større end 0 selvfølgelig. Fordi at krokodillemunden spiser altid det største. Som vi lærte i folkeskolen. Ja, indsætter funktionen i grafen, og den viser det her. Det er en funktion af første grad, fordi den skærer x-aksen en gang. Det gør den i punktet 0,0, vores nulpunkt. Definitionsmængden kan aflæses til at være minusuendelig til uendelig. Ja, fordi at den fortsætter bare i begge ender, så vi kan ikke give den hvilken som helst definitionsmængde. Fortegnsvariationen kan aflæses til at være negativ i intervallet 0 til uendelig, og positiv i intervallet 0 til minus uendelig. Ja. Meget simpelt. Vi fortsætter med B'eren ved ligningsløseren, hvor vi igen har samme graf. Vi indsætter funktionen, og den fortæller os, hvad vi også kunne konkludere fra grafen fra før, at 0,0 er skæringspunktet, vores nulpunkt. Definitionmængden er igen den samme, minusuendelig til uendelig, og fortegnsvariationen er igen den samme, 0 til uendelig og 0 til minusuendelig, negativ og positiv. Ved at indsætte funktionen i kastværktøjet, så løser den uligheden, og dermed afslutningsvis omskriver til vores ligning, og kommer med, at x er lig 0. Vores definitionsmængde, vores nulpunkt, og ja, igen det samme med fortegnsvariation. Den kan ikke aflæses. Nu kender vi den jo så i forvejen, men ja. Yes. Så har vi afslutningsvis den fjerde funktion, som hedder minus x i fjerde plus 3x i tredje minus 2x i anden er mindre end 0. Igen har jeg markeret, hvor at funktionen er korrekt, hvor at den er negativ, altså mindre end 0. Her i bunden. Nulpunkterne, de er 0, og 1 og 2. Eller definitionsmængderne er 0. Eller x, om du vil. Så, den går fra minusuendelig til uendelig. Du kan give den en hver som helst definition. Der sådan noget. Så fortegnsvariation er aflæsning, at den er negativ i intervallet minus 1 op til 1, og igen fra 2 til uendelig, og så positiv i intervallet mellem 1 og 2. Så har vi ligningsløseren på samme funktion. Den giver os igen det samme x-værdier og y-værdier i forhold til nulpunktet og skæringspunktet. Og igen er det det samme med både definitionsmængde og fortegnsvariation. Så vi kan se her, minus 1 til 1, negativ, og igen fra 2
fra 0 til uendelig.